Verden står med et energiproblem. Vi bruger meget mere, end kloden kan holde til. Se bare den her butik. Tæt på 3,2 millioner kilowatt spildvarme bliver hvert år udledt. Men det vil vi gerne gøre noget ved. Vi laver en farm på toppen af Fields og fører rør gennem bygningen, så vi kan få gavn af al den energi, der ellers normalt går til spil. Og så bruger vi den til en helårsproduktion af grøntsager og fisk, lige her midt i byen. Der skal både vokse salat og auberginer, krydderurter, chili, græskar og meloner og meget, meget mere. Dem kan man så købe ned i centret. Ja, lige der! Og så kan du med ekstra god samvittighed gå hjem med dine varer, som du ved ikke har belastet vores klode unødigt. Vil du være med til at finde flere effektive måder at bruge energien på? Så klik ind og støt projektet Black to Green.